Hej, det her det er min officielle tutor-ansøgningsvideo, og lige om lidt der vil jeg sætte en lille anden video på. Og i den video kommer jeg muligvis til at fremstå en smule arrogant, og så derfor har jeg ligesom lavet den her intro for ligesom at afkræfte det rygte, som der godt kunne opstå af den musikvideo, I skal se lige om lidt. For i virkeligheden er jeg ikke så arrogant. Jeg vil faktisk ikke sige, at jeg er særlig arrogant overhovedet, men jeg vil rigtig gerne være tutor, og jeg tror faktisk også, at jeg vil være god til det. Og nogle af de kvaliteter, jeg måske har, kommer til udtryk i musikvideoen, som I skal se lige om lidt. Og den er delen dutme, der er bare god. Jeg håber, I kan lide den. Jeg kan godt lide den. Jeg synes faktisk, det er lidt en banger. Men ja, jeg tror, det var det. To, tre. Mit navn er Jakob H.T. Mig som tutor er en ting, der måske. For jeg er lige den, I leder efter. Står klar med en klud efter lede fester. Og hvis der er andet, der gælder, kan jeg definere, hvilken fortæller der er i alle noveller. Og spise 40 frikadeller på tid. Okay, spurgt. Tror I ikke, kommer kage, spørg min ven Kurt. Jakob er en natur, der bare rart. Den kan løse du der ding i en virkelig høj far. Den er meget bleg lov, hvis det vises frem bare. Men når alle ligger sammen, synes jeg virkelig, han er rar. Tak Kurt, du er en ægte ven. Og jeg kan blive jeres buddy, hvis I vælger mig ind. Et valg I helt sikkert, det kan vi fortryde igen. Fordi goddamn, Jakob Holland, han er slem. De råber 3-2-1 i dækning. Der kommer en, der er virkelig god til aktivitetsplanlægning. Hot damn, et tutor-geni. Jeg tror ikke, der er meget mere andet at sige end her kommer der, her kommer der, her kommer der en rigtig tutor-star. Her kommer der, her kommer der, her kommer der en rigtig tutor-star. Her kommer der, her kommer der, her kommer der en rigtig tutor-star. Her kommer der, her kommer der, her kommer der en rigtig tutor-star. Her kommer der, her kommer der, her kommer der en rigtig tutor-star. Her kommer der, her kommer der, her kommer der en rigtig tutor-star.